Hej med dig. Mit navn er Peter Uldal, og jeg er selvstændig musiker og underviser i guitar. Og i min guitarundervisning, der kan du lære at spille alt fra hele verden, lige fra rytmisk elgitar og til klassisk guitar. Til din første time, så aftaler vi et forløb ud fra dine ønsker, og så er det ellers bare i gang med at spille. Som begynderelev, så starter vi ofte med at lære nogle akkorder. Og så lidt efter lidt, så er man pludselig i gang med et eller andet lækkert pophit. Og som øvet guitarelev vil vi ofte dedikere os til nogle bestemte guitargenre, eller arbejde med solo, eller solistisk spil på gitaren, eller for eksempel arbejde op mod en optagelsesprøve. Selv elsker at spille og undervise i musik fra hele verden, lige fra den franske såkaldte gypsy jazz og til den spanske flamenco. Min undervisning foregår inde i Viborg, men bor du ikke i omegnen, så tilbyder jeg også online undervisning. Så hvis du gerne vil lære at spille en masse fed musik på gitaren, så kontakt mig endelig.